Sæt dig til rette. Har du godt? Godt. Og nu begynder turen. Toget kører med 500 km i timen. Vi kører med supersonisk fart. Dagens du mærsk. Moderne stadighed. Jeg begynder blind i håret. Kaffen kommer. Kvalmet der kastes op i skader. Mærke livet. Mærke manden. Mærke sveden der drøber panden. Jeg tror, jeg går forstanden. Jeg tror, det kommer en svimmel i hovedet, når jeg kigger på de kolde mennesker gennem ruden. Jeg lever i supersonisk fart, men jeg kan stadig mærke bilen i mit heart. Vi kører hurtigere og hurtigere gennem tiden. Men ved du hvad? Sådan livet følger efter kommende vej. Hvis du er hurtig nok, så er du sej. Og hvis du føler, du brister, så er du ret. Men her på toget må du ikke være sart, for vi kører nemlig med supersonisk fart. Tag en roligt snak om dagen. Nej, jeg vil ikke. Jeg tør ikke stige af. Jeg er bange for stilheden, tror jeg, at følger ensomheden. Gider ikke være hjemme og være kedelig. Så ellers er toget til Venedig. Jeg nægter at være nede på kærlighed, så hellere kører rundt i en evighed. Før jeg føler mig meget mere smart, når jeg kører rundt i supersonisk fart. Hvor må jeg ender? Hvad må der ske? Jeg gider ikke lave intet mere. Så kører der hurtigere, nej hurtigere nu, for verden er glat og toget er ro. Så kører os væk og gør det med omhu. For her på toget er der ingen, der gør det som du. For, ingen, for her på toget må ingen være jomfru. Der er mange på søvn, mange på savn, mange på alt, der ikke hedder gavn. Tag frem det vigtigste og kyl dem bord. Vi skaber ikke plads til stakkels og mor. Kys hende farvel sammen med det yndlingsporcelænsted. Vi har ikke plads til fortid og nutid. Jeg fokuserer på min nutid. Jeg vil prøve at fokusere på min nutid, ikke dagdrømme som en invalid. Det spilder tid, spilder livet. Drømme er kun tanke, der forsvinder. Og bringer frem slemme, slemme minder. Hvor det hænder, at det vender. Og godt bliver skidt, og pludselig står du i mareridt. Så tag et skridt, gør det dit. Selvom det nok føles skidt, så kommer det med god profit. Men det er bare så svært, når jeg får den mindste svært. Hvert er en smule, der er rart. Det foretrækker jeg frem for denne supersoniske fart.